vermelho. É fino. En gammel video, den betyder ikke noget. Jeg er så fucking ligeglad med dig. Jeg kan simpelthen ikke tro på, at jeg har stolet på dig, altså. Jeg kan heller ikke tro på, at jeg nogensinde har forelsket dig. Hvis bare du skal fucking skride. Ej, oh my god. Skatte i armen, Simone. Det er ikke det værd at leve. Du har fucket alt op. Fuck mit liv. Hvad skal jeg komme og se? Jo, jamen, det gør ikke så meget. Hvad vil du så godt snakke om i dag? Ja, altså, det er bare her, der er blevet delt en video af mig på de sociale medier. Ja, hvad er der i videoen? Hvilken slags video er det? Det vil jeg helst ikke komme ind på. Det er bare noget, det er bare noget dumt, jeg har gjort. Hvad vil du så gerne have, jeg skulle gøre ved det? Ja, altså sådan, alle er bare begyndt på med at mobbe mig rigtig, rigtig meget. Og jeg har mistet min kæreste på grund af det her. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Som det er lige nu, så tænker jeg vel bare, at det så jeg kan hjælpe dig med, at vel sådan snakke med din lærer, så I kan tage det op i klassen. Ja. Ja, det tror jeg lyder meget fint. Jo, skal vi så ikke bare gøre det? Jo. Så ses nu, så skriver jeg en mail til min lærer, og så kan I tage det op i klassen sammen. Det lyder fint. Hej. Dræb dig selv. Lad nu være! Gør det nu. Stop! Simone, tag dig aldrig ud. Du har ikke mere at leve for. Jeg gør det ikke! Jeg er din ven, ikke din fjende. Dræb dig selv. Kæft!
Men jeg ved ikke sådan, hvem jeg skal tage med til gala, når det er. Nej, jeg har også tænkt over det i lang tid. Kig. Hej Simone. Oh shit. Man blev kold. Ja, helt død endnu. Simone. Vil du snakke? Ja. Jeg keder det, der skete sidst. Jeg ved godt, det var fint, der postede den her video med dig og Kasper. Bare for at få mig til at slå op med dig. Undskyld, Simone. Fucking ligeglad med dig! Fuck!